Jeg er Olsen. I dag der har jeg tænkt mig at lave en tutorial. Det bliver ikke en intro tutorial, fordi at sidste gang, at jeg lavede det, der fuckede det hele op. Men jeg har tænkt mig at lave en anden tutorial. Tutorialen, jeg vil lave en shockwave tutorial nemlig. Det var lige det, jeg lige hurtigt kunne komme i tanke om. Så det er det, vi har tænkt os at lave. Okay, når jeg skal lave sådan en shockwave, så sætter jeg normalt min settings til. Hvis der skal lige væk med alt det lort. Fordi det var noget, jeg lavede sidste gang, at jeg prøvede at lave sådan der. Så er vi 2 og 15. 2 sekunder og 15 frames. Okay, så har vi vores lille ting her. Så laver vi en ny solid. Og så renamer vi den. Og vi vil kalde den Shockwave. Ja. Okay. Så har vi sådan en sort solid. Men den gør ingen skid. Så vi skal have en effekt. Vi skal i effekt. Vi skal ind i form. Der. Så sætter I base form. Den sætter I til Sphere Layout. Og så klikker I på de her to. Keyframe. Og så sætter du den til 0 og 0. Så går du. Sådan fra beslutning, og så sætter du den her til 5.000. Og den her til 5.000. Okay, så er der sådan en lille sej shockwave, som jeg ikke rigtig kan købe. Ingen er specielt sej. Okay, så skal vi ind i Particle X. Sætter vi til 1.000. Og 1 og 100. Vi skal fuldstændig samme den her. 1.100. Så der. Så har vi sådan en ret good shockwave. Godt. Så skal vi ind i Particle. Så skal vi lige skrue den her op for 100. Jeg kan ikke helt huske, hvad den gjorde, men det gjorde et eller andet. Nu render den. Okay, så sætter du den her, så sætter du den, så skal du bare lade blive det. Så sætter du den til den her, så sætter du 70. 70. Og 70. Sådan der. Okay, og så har vi sådan en lille pæn ting, som jeg rigtig synes er pæn alligevel. Okay, så skal vi ind i Disperse and Twist. Og så skal vi ind og have, jeg skal bare sætte den her til 1. Det er kun sætte den til 1. Det skal nemlig ikke sættes til så meget. Så går den i Fracture Field. Den har skruet op på 1. Og går på 1. Så klikker du på den her, og sætter vi op til 100, tror jeg. Så fedt ud. Så står lige. Det er måske lidt for meget. Så skruer vi ned på 40, tror jeg. Det ser fedt ud. Vi ser lige. Det er så for lidt. 70 måske. Ja, 70 er fedt ud. Okay. Så har vi sådan en lille shockwave her. Der skal så op på 40. Ja, der skal i hvert fald op. Der skal jeg kunne skrues lidt derfor. Jeg kan lige se, hvor meget den skal skrues herfor. Det finder jeg lyd af. Omkring den her, tror jeg. Okay, jeg tror 15 er fint. Okay, se. Så har vi sådan en rigtig pæn shockwave. Som så kan sættes bag på din intro og bag på alt muligt andet crap, du har. Det er faktisk sådan, man generelt laver en shockwave. Det er faktisk ikke andet. Det er bare, du skal bare på form og en solid, og så After Effects fald. Så nu har vi renderet den. Så klikker du på Add to Ridicule. Så skal du ind og have den her i lossless. Den sætter du til H264. Klikker du op den. Så skal den have Audio Output på. Så skal vi ind og save den, og så saver vi den som shockwave. Så siger man bare det som shockwave. Fordi at jeg havde reddet en V1. Så gem den, og så bare render den. Fuck, jeg forglemte den. Vi skal også have en fade på den. Finder lige ud af, hvornår den skal fade. Men sikkert, når den er sådan en helt shockwave, den er igennem. Så skal vi lige gå lidt frem omkring her. Omkring her, vi skal den. Så klikker du på den her,
også spille noget i Trans 4. Glæder på Basti. Bare lidt frem. Her. Og så skruer den bare ned på 0. Der. Og så skal vi have den simpelthen i kø. Du skal bare gøre det fuldstændig sammen. Så skal du lige slette den her, ellers så kan man selv rendere den med. Åh, oh, ups, den skal du slet ikke røbe. Så er der bare den her til H10-6. H. 264. Ja. H264. Ja. Hvis du ikke har den her format eller media call, så skal du have den der hedder QuickTime. Fordi den fylder ikke i så meget nemlig. Men jeg har den her, så det er så den jeg vil bruge. Jeg klipper bare. Sådan der. Og så skal du tage den her til. Eller så hvis du har den der boks der hvor du kan vælge om den skal være væk eller ikke, så skal du bare tage den over. Men ja. Så klipper den her, så skal vi sætte den som shockwave, og så skal du bare, jeg vil gerne sætte den, ja, så kan du. Det går en lille smule langsomt, men det tager ikke mere end et minut eller sådan noget. Jeg ser lige nu lige noget lort, men når det, man rent, når man ser, og det sidste resultat, så selv er ret fedt. Det går lidt langsomt, fordi jeg ikke har preprintet det, men det kommer til at tage enormt langt, så hvis du skal preprinte den her. Men så ser sådan her ud. Det ser faktisk ret fedt ud. Jeg ser lidt fucked up ud, men tæt på, så ser det virkelig fedt ud. Det ser rigtig fedt ud, synes jeg selv, men det ser ikke helt så godt ud. Men sådan noget er det altid sådan noget med shockwaves. Så venter vi bare lige til den er færdig renderet. Det tager lige sådan 3-4 minutter, eller sådan noget. Nej, det tager ikke så lang tid. 2 minutter. 2-3 minutter. Men fordi jeg har sådan en lortet computer, så det går lidt. Jeg kan lige se på beskrivelsen, der er skrevet til mig. Åh, en af de spammer, hvad hedder jeg? Så venter jeg bare lige til den er færdig. Så jeg kan så fuck der på, når man renderer det. Så nu begynder den sådan langsomt at fade ud. Men det gør ikke så meget, men jeg har ikke tæt, fordi det går så kort. Så er næsten færdig. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Lige sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle. Sådan der. Du tog ikke mere end 2 minutter. Og så skal vi søge bare lige ud på den. Shock. Wave. V2. V2. Sådan der. Til på den. Og så skal vi se, hvordan den ser ud. Sådan der. Sådan der. Så ret fedt. Okay. nu har vi renderet den. Så vil jeg også vise jer, hvordan man kommer alfiltjernen på. På sådan en shockwave. så laver vi lige hurtigt en ny composition. Vi skal bare en file, import, så skal vi bare ind og hente vores shockwave. Vi kalder den på. Rundstridt. Okay. Jeg prøver ikke at lukke ned for den. Så er vi bare på shock ved V2. Godt sådan der. Så kommer vi ind, og så renderer vi ind. Så er sådan der ud. Så ret fedt ud. Jeg synes selv, det ser ret fedt ud. Kan I se. Okay, så skal vi komme forpå. F-tjern på. Det vi gør, så klikker du på den her. Så skal den her plugin, der hedder. Inden på Video Copilot, der hedder VC Color Vibrance. Klikker på den. Så kan du gøre den orange. Jeg skal lige gøre den. Jeg skal gøre den blå. Den er blå. Sådan der. Så klipper du på den her oven. Og nu er der så alfa-tjernen på. Og det vil jeg gerne vise jer, hvordan der. Se, hvis vi nu tager et billede, måske. For min QuickTime-filer. QuickTime-filer. Der har jeg altså sådan et billede.
C'est Jason Bateman. Rigtig fedt. Skal vi så lige sætte den i forhold til det? Ellers så. Okay. men det var så det, jeg vil vise jer. Jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at subscribe og like for mere. Og jeg vil... vi ses.